Julemusikalen her i dag, det er et arrangement, der er åbent for alle. Det er klart, det er primært forældre og bedsteforældre til børn, der går i vores klub, som kommer for at se, hvad deres børn har været engageret i at øve og træne til. Men der kommer også konfirmander i dag, som ser det som en kort gudstjeneste, hvor man får fortalt juleevangeliet om, at Jesus blev født som vores frelser. Det er for alle, der har lyst til at komme, og der sidder også nogen her i dag, ved jeg, som bare bor her i sognet og synes, det er super spændende at se, hvad vi har gang i. For det er klart, at vi fortæller om det, når vi har de forskellige arrangementer, og man hører om det jo. God eftermiddag og velkommen alle sammen. Jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig hjerteligt velkommen i Enghøj Kirke til vores traditionsrige julemusical Bethlehemstjernen. Børnene i Klub Enghøj, de har øvet sig flittigt, og de venter nu spændte derude på at vise jer resultatet af deres anstrengelser. Tak til de mange, der har givet en hånd med for at muliggøre, at vi endnu en gang kan lave musical. Tak til dem, der i onsdags hjalp med scenen og alle rekvisitter. Tak til lyd- og lysfolk. Tak til kor. Tak til orkester, fordi I endnu en gang møder op og bakker os op her. Tak til dem, der hjælper med børnene og deres kostymer. Og tak til jer, der er mødt frem som publikum. For det er jo sjovest at spille, når der er fuld kirke som i dag. Det er en dejlig tradition her i adventstiden, hvor vi alle har travlt med juleforberedelser, at vi kan samles i vores dejlige kirke for en stund glemme hverdagens stress og jag. Vi skal sammen høre den ældgamle historie om de tre vise mænd, der drager ud for at følge den ledestjerne, som de har ventet på hele deres liv. Lad os sammen med de tre vise mænd forundres over de oplevelser, de kommer ud for på deres lange rejse. Og lad os sammen med dem glædes over, at Gud med et lille barn i en stald tændte lyset og håbet i verden. Rigtig god fornøjelse.
kommer de der 30 dage. Måske har vi mere held med os på dette her bær. Og jeg håber, du har ret, Josef. Jeg er så træt efter den lange rejse, og jeg tror ikke, det var længe før barnet kom. God aften, min gode mand. Har du plads til min kone og jeg her i nat? Nej, desværre her. Alt er optaget på grund af folketællingen. Men jeg har prøvet alle andre steder, og der er ikke noget som helst. Vi rejser helt fra Nazaret. Vi er meget trætte, og min kone skal snart føde. Skal hun det? Nej da. Esther, kom og se. Denne kvinde skal snart føde. Nej, hvor spændende. Åh, hvor den lille sparker. Så kan I ikke hjælpe os. Bare et lille hjørne i krogen, hvor vi kan ligge et tæppe, så Maria kan komme ned og ligge. Nej, desværre. Hver en krog er optaget. Åh nej, hvor er det synd for dem. Kan vi stadig hjælpe dem, fru? Ja, altså det eneste. Ja. Det er altså ikke noget for... Det er ligegyldigt hvor som helst. Det er altså ikke inde i huset. Vi vil sove hvor som helst. En stald. Vi har en stald om bagved. Åh ja, god idé. Får noget på marken, men det er altså ikke ligefrem egnet til... Det er ligegyldigt. Det er ligegyldigt. Vi tager dem. Det er bedre end ingenting. Så siger vi det. Der er noget halm deroppe, vi kan ligge på. Jeg finder lidt brød og vin til jer, og Esther, hent det på tæpper, så de kan komme til. Det skal jeg nok, og de kan love mig varme forskel, så de har noget blød at lægge barnet på. Stakkels kvinde. Det er lige rundt om hjørnet. Jeg skal nok gå med, hvis vej. Mange tak, herre. Kom med, Maria. Se, det skal nok gå. Gud er med os, og han hjælper os. En idé, der blev skabt helt fra kirkens start af. Da kirken blev bygget, ville man gerne starte noget børnearbejde op her ved kirken, hvor vi skulle arbejde med musical. En idé, man havde fået fra Sankt Clemens Kirke. Og der var det simpelthen et krav til mig som organist, at jeg ville prøve at gå ind i det og prøve at starte det op. Og det har vi så haft stort succes med.
og altid haft stor søgning til det. Og der vælger vi hver år til jul at spille juleevangeliet. Så det er meget oplagt lige at få repeteret, hvad er det, det handler om i julen. Nu har jeg studeret stjernernes bevægelse på himlen hele mit lange liv. Og hvad har jeg fået ud af det? Jeg kan lige så godt lægge mig til at dø. Jeg oplever nok aldrig at se den store stjerne. Mille Moses, hvad er der det? Hvad er det altså så? Det er fantastisk. Er det virkelig sandt? Siger noget, mand. Stjernen, det er stjernen. Må vi se? Vi må afsted allerede lidt. Det er en meget betydningsfuld rejse, vi skal på. Ja, og jeg glæder mig. Jeg kan næsten ikke vente. Balthasar, vil du gøre kamelerne klar? Kasper, vil du huske gaverne? Thank you.
De ønsker. Vi er tre stjernetydere fra Østerland. Vi vil gerne tale med kong Herodes. Deres majestæt, der er tre besøgende, som ønsker audiens. De tre stjernetydere fra Østerland. Ja, deres majestæt. Kongen venter dem, mine herrer. Følg med. Godmorgen, deres majestæt. Mine herrer fra Østerland. Hvad nyt bringer I? Nyt, deres majestæt. Vi er netop kommet til dem for at høre nyt. Jeg beklager. Min politik er der ikke noget nyt i. Mit land er kun et lille fattigt kongedømme. Kom jo, Rodes. Vi er stjernetyder. Vi læser i stjernerne. Og den store stjerne har sagt, at der er født en kongesøn. Ja, deres majestæt. Lad os se barnet. Hvad er det dog, de taler om? Det må være en misforståelse, deres majestæt. Jeg forstår ikke, hvad I taler om. Jeres stjerne har bedraget jer. Men vi har fulgt stjernen lige hertil. Det må være en misforståelse. Deres majestæt, pas på. De fine, højt respekterede herre i deres hjemland. Det må ikke udvikle sig til en diplomatisk krise. Du har ret, minister. Nu må jeg være snu. Deres majestæt, de er fint. De taler med kongesøn. De vil gøre klogt i at samle alle oplysninger, før de handler. Tænk nu, hvis de har ret. Jeg vil indkalde min skriftklog. I kan vente så længe. Slå op i profeternes bøger og fortæl mig, hvad I læser. Hvor er den konge født? Det barn skal slås ihjel. Bortset fra kejseren i Rom er der ingen større min kongemagt. Her! Deres majestæt, her står det i profeten Mika. Det er Bethlehems kongebarn, der skal fødes. Ja, der står, du Bethlehem, fra dig skal der komme en konge søn, som skal vogte mit folk i Israel. Skal der fødes et kongebarn i Bethlehem? Kongen venter dem, mine herrer. Følg med. Ifølge de profetiske bøger skal der fødes et kongebarn i Bethlehem. Tak, deres majestæt. Vi vil straks afslutte det der begivenhed af allerstørste betydning. I må endelig hilse. Jeg kan desværre ikke selv rejse, men send mig et besked, når jeg ved, hvor han er, så jeg også kan vise ham min ære. Det lover vi, deres majestæt. Kom mig ind med gaver til Jerusalem. Sig mig, hvad er profeten?
vi har startet børneklubben op som en hjælp til forældrene med at dåbsoplæringen, men også for at give kirkens budskab videre til de enkelte, der bor i sognet. Og det er primært børn, der bor i sognet, som kommer. Men altså, vi spørger ikke om tilhørsforhold, så der kommer børn fra hele byen, som er med til at være klubben her. Og det er jo en måde ligesom at få åbnet kirken op. Der er ikke nogen dørtærskel ind til kirken. Den er åben for alle og kan være med. Og det har vi haft stor glæde af at se, hvordan det myldrer til hver eneste fredag, men også til andre arrangementer, vi har i løbet af ugen. Kom, vi må til Bethlehem. Smart fundet på. Hvis de finder en nyfødt kongesøn, skal der sørge for, at man sidder hjem. Soldater, følg mig. Javel.
dig.